Her i Herning har vi jo vores tværfaglige engineering lab, som gør, at vi kan arbejde på tværs af de forskellige discipliner, som vi har herude. Vi har den her store del, som tilhører vores maskinretning, og så har vi en del herovre, som tilhører de andre fagretninger. Nede i bunden her har vi vores stærkstofslaboratorium, og så herinde har vi vores elektroniklaboratorium. Bag mig her har vi et materiallaboratorium, og så har vi et 3D-printerlaboratorium, et NDA-lab og så et grovlab. Og det er jo bare nogle af de ting, som gør, at vi kan lave nogle rigtig fede tværfaglige projekter herude, og vi rent faktisk kan løse nogle af de problemstillinger, som man ser ude i industrien.